Vi har lavet en ny masteruddannelse. Den hedder Master i Information Management. Uddannelsen den er for dig, der arbejder med data og med information i organisationer, og de kan være private, de kan være offentlige. Du arbejder med styring, formidling og gør en organisations data og information synlige og tilgængelige for organisationsmedarbejdere. Det handler om at kunne udvikle teknologi og software i forhold til virksomhedens mål, med det formål at kunne understøtte medarbejdere i løsning af deres arbejdsopgaver. Og at udvikle strategier, som kan sikre IT-sikkerhed og forbedre effektiviteten af informationsprocesserne i virksomheden. Vi har tilrettelagt en fleksibel studieform, sådan så du kan passe dit arbejde samtidig med, at du læser masteren i Information Management. Og måske allervigtigst, så kan du igennem din uddannelse arbejde med din virksomheds aktuelle problemstillinger i dine projekter. Den fysiske undervisning foregår på Aalborg Universitets campus i København, og det er 2 gange per semester, og resten af undervisningen foregår digitalt. Der er meget mere information på vores hjemmeside. Vi har opstart i september. Søg ind allerede nu.